af, hvad vinklerne er. Først så tegner jeg en retvinklet trekant, som er 90 grader. Og så tegner jeg 4 af dem. Og det danner så en firkant. Vi ved, at alle retvinklede trekanter er 90 grader. Og så ved vi også, at det her, det er 180. Fordi den er en halv cirkel. Så bliver det 180. Og den her, den er 90. Og jeg giver den lige nogle betegnelser, benævnelser, og så klart ud fra en ligning, hvordan vi finder frem til 180. Jeg kalder den her for x, og jeg kalder den her for y, og den her for x, og for y, og x, og y, og x, og y. Vi skal finde ud af, hvad z er, som er den her vinkel. For at finde ud af, hvad z er, så ved vi, at y plus x er lige med 90. Så hvis vi siger y plus x plus z, det giver 180. Så det vil sige, at de her to ved vi, at det giver 90. Så må z også være 90, for at det skulle give 180. Jeg startede med at sætte bogstaver på alle 4 trekanter. Ja, trekanter, og så skal jeg finde arealet så skal jeg finde arealet for den indre kvadrat, det siger vi ikke. Fordi en kvadrat, så formen er længde gange bredde. Og så er det bare c gange c, og det svarer c i anden. Og så skal jeg finde kvadratet af trekanterne. Så formen for en trekant, det er halv gange højde gange grundlinje, og så er det bare halv gange a gange b, og så har vi 4 trekanter, så skal vi bare gange 4. Og de her to svarer til 2, så har vi 2 gange a, b, og det kan også skrives som 2ab. Og så skal jeg regne arealet ud af den store kvadrat. Og det er også længden gange bredde, så vi siger b plus a parentes gange a plus b parentes. Og det bliver til, så skal vi gange ind i parentesen, så b gange a det er b a plus b gange b det er b i anden, plus a gange a det er a i anden, plus b gange a det er a i b. Og så har vi, så kan vi skrive, så har vi 2ab, og det kan skrives som 2ab plus b i anden, plus a i anden. Regne arealet af de indre trekanter, de 4 indre trekanter og den indre kvadrat og den ydre kvadrat. Den indre kvadrat har vi regnet ud her, og vi så sagde c gange c, er lige med c i anden. C i anden. Og den indre kvadrat, der sagde vi 4 gange en halv, 2 gange ab er lige med plus 2ab. Det er den indre kvadrat, som hedder 2ab. Og de 4 trekanter inde i kvadraten, det ydre kvadrat, og den indre kvadrat er lige med svarer til den ydre kvadrat. Det vil sige 2ab plus b i anden plus a i anden. Og 2ab går ud med 2ab, så det vi har tilbage, det er c i anden er lige med b i anden plus a i anden, som så er Pythagoras sætning.